Sten starter dagen med at fortælle, hvad vi skal. Og derefter går vi i gang. Vi finder computer og robot frem og går i gang. En af opgaverne var, at vi skulle få robotten til at køre i en kvadrat. Vi skulle programmere robotterne på computeren. Her ser I Anton, der får sin robot til at køre 1 meter. På et tidspunkt skulle vi også filme vores bil, imens den kørte rundt i et lokale.